Jeg hedder Susan Predsgaard. Jeg er uddannet cand.merc og har en baggrund fra den finansielle sektor. Vi har sammensat et skræddersyet koncept, som tager hånd om virksomhedens økonomi. Vores system er webbaseret og papirløst, og på den måde kan vi betjene kunder i hele landet. Vi laver regnskabet, momsen, lønnen, årsregnskabet og selvangivelsen fikst og færdigt. Men vi arbejder også gerne sammen med ekstern revisor. Det er meget enkelt for kunderne at anvende vores system, i det eneste kunden skal gøre er at scanne bilag ind til dokumentsystemet. Det er meget enkelt at aflevere bilag, enten ved at scanne dem ind i systemet, så ligger de der, eller tage et billede med en mobiltelefon, så ryger de også direkte ind i systemet, så det kan bogføres rigtigt. Det eneste vi gør udover at fakturere og scanne bilag, det er, at vi indberetter vores løn til vores ansatte, og det foregår simpelthen bare ved en simpel mail, og så kører resten automatisk via den løn. Systemet er let at søge i, og det kan man have brug for, hvis man for eksempel skal ind og se en gammel regning, eller hvor man har købt en vare sidste gang. Vi anbefaler, at flest mulige regninger de tilmeldes PBS, og derefter bliver det bogført automatisk ud fra bankkonto i toget. Alternativt kan vi tilbyde, at vi betaler regningerne og overfører det til netbank, hvor du selv skal godkende betalingerne, og herefter bliver de bogført automatisk. Den daglige kontakt foregår meget enkelt og smidigt, i det vi og kunden har adgang til de samme informationer i dokumentsystemet. Vi sidder klar ved telefonen og sikrer, at du kan få fat i den person, som har med dit regnskab at gøre. Det er en meget enkel sag at overføre dit nuværende regnskab til vores system, og det klarer vi fra dag til dag. Bruger du C5, så har vi stor ekspertise i netop at konvertere fra C5 til vores system. Jeg oplever, at der er meget stor sikkerhed ved at bruge systemet, fordi der bliver taget backup af det, og systemet er altid tilgængeligt, uanset om jeg sidder hjemme eller sidder på min arbejdsplads. Vores største fordel ved at bruge det her system, det er, at vi sparer en masse tid, vi kan bruge på det, som vi er sat i verden for. Vi er meget godt tilfreds. Jeg kan kun give mine varmeste anbefalinger. Det er nemt, og det er billigt, og det er super effektivt. Synes du, det lyder interessant, så læs mere om det på vores hjemmeside, eller ring til os, så finder vi en løsning, der passer til dit behov.